hyggehejse med dig, du. Her! Au! Okay. Vi har ikke tid til at lege tage fat nu, Timon. Du skal blive deroppe og holde udkig efter... Everyone! Det er sådan, jeg skal lide dem. Men nu er det tid at løbe i fald. Kom herned! Er du gået fra forstanden, dreng? Stumpe? Krømper? Graver? Sikke en lettelse. Vi er her alle. Onkel Max! Pumba, du sidder på fjernbetjeningen. Jeg troede, man kom ekstra. Krømpe, det er sgu sned. Mand, det her, det bliver bare aldrig kedeligt. Nej, det gør klassikerne aldrig.